gerne til færgen. Tuborg Havn. Det her skal være gulvet, som vi får spille. Var du god, Sara? Jeg prøver at gøre det. Det er ligesom sådan en Mallorca-flyvemaskine, ikke? Vil du mere? Kom Mikkel, så går vi op. Har du lige set, hvor man styrer flyvemaskinen, Mikkel, helt op for enden? Det synes som det bevæger sig. Vi flyver til Mallorca. Ja. Prøv at styre i håndtaget. Ja, sådan der styrmand. Ej, hvor er du god til at styre. Kom Mikkel. Kom. Nu flyver vi jetjager. Ja, det er ødelagt. Det er sådan en træner, så man kan lære at flyve flyvemaskine. Ja, bare giv løs. Nej, nej, nej. Hvad laver I, drenge? Vi sidder og hækker. Sidder I bare og hygger, I to? Prøv at se, hvor sej bor. Det er jo luksus. Mallorca! Kigger du ind i helikopteren? Flyver den langt væk? 1, 2, 3. Nu, kom så. Sådan. Kan du huske det, Jeanette? Hvor mange er der på den der? Der er bundet en der, og der, og